Hej, hjertelig velkommen til den her video. Woo. I dag så kæser jeg hen ved stranden. Hey. Og jeg skal til at røre lidt på vandet. Hvad for noget? Det er ikke så koldt. Ja. Er det ikke koldt? Nej. Jeg skal prøve at tage mine sko af. Okay. Jamen, jeg har ikke noget håndklæde, du bliver våd, hvor man er. Nej, jeg kan ikke være noget med det. Må jeg? Ja, men hvis du tager dine sko af, så bliver din foder våd. Nej, men det står bare der på sanden. Og så gå op på den der klo, og så... Må jeg? Din foder bliver våd, Liana. Og så, jeg har ikke noget med til at tørre dine fødder. Men jeg... Ej, ikke med sokker. Ikke med sokker. Hvis din sokker bliver våd, så kan du ikke tage dine sko på. Hej igen, og nu har jeg lige lidt i vandet, så nu skal jeg lige nøde det. Så har jeg set mig. Du løber rundt, jeg kan ikke følge med. Liana. Det er nok, du bliver våd. Kig på mig. Ikke så tæt på. Kan vi ikke have det der billede?